Det er 10 præcisen. Ellers lige søgt på transmarkedet om sådan. Jeg har hørt, der er sådan en forspiller, der er sådan, sådan som er en time måske sådan fra Holland, som er sådan CB, som er sådan virkelig hurtig. Men det er stadig godt. En time of the season, og det er ikke øjeblikket. Det er en rigtig time of the season. Altså, det er et fedt kort design. Det kan vi godt være enige om.